nogle spørgsmål? Hvis jeg er ude og lave sådan noget trafikanalyse. Ja. Det er ikke farligt. Nej. Hvor langt skal du? Jeg skal til Nærhusbanen. Du skal hele vejen. Ja. Og så vinkler du ikke køre mig lige et eller andet. Jeg er bare lidt langsomt på telefonen. Det er jo en anonym, fordi jeg skal bare skrive, hvornår du gik det fra. Ja, det er det fra den 17. juni. Den 18. september, så det er snart. Ja, det skal man have huske på. Ja, men det kan man godt. Er det sådan et fra og til, eller bare du har nogle zoner? Altså, jeg har det ikke stående. Du kører lige og ræse alt det, du nej, men det gør jeg ikke. Nogle gange, jeg skal til København, så er det ikke det. Næste stop, Absalons skole. Thank you.
Næste stop, Rønnebæk Park. Næste stop, Koldbækvej. Thank you.
Kirkegårdsvej. Parken.